Yeah, yeah. Check. Ja, jamen så vil vi gerne byde velkommen til Tommy Thorsteinsson, som taler med Jakob Holm Krogsøe om havvipsen. Velkommen til. Tak. Mange tak. Jeg vil lige læse noget op for jer, som vi så vender tilbage til lidt senere. Havvipsen er et af verdens farligste dyr. En livsfarlig vandmand, der lever kystnært i tropiske og subtropiske farvande i for eksempel Thailand og Australien. Tirone Narix flecheri er den mest dødbringende af arten. Den skift rammer hjerte og nervebaner og medfører lammelser samt den hurtig og smertefuld død. Det er det første, der står som sådan en lille teaser i Tommys ganske fremragende krimi-thriller Havvepsen. Men før vi vender tilbage til havvepsen, vil du så ikke lige kort fortælle, Tommy, uden at røbe alt for meget, hvad det er for en historie, vi har med at gøre? Det kan du tro. Det er i virkeligheden en grumme historie og en grumme skabning, den her havveps, som du lige har fortalt om. Så er den jo heldigvis ikke i de danske farvande. Det kunne være det samme, vil jeg sige, hvis man kunne møde sådan en. Den har sådan hoved på størrelse med en fodbold, og så har den de her lange tentakler, der kan blive helt op til 3 meter lange. Men faktisk kun 15 centimeter, når den sådan folder sig sammen. Men havvipsen som bog, den handler om afpresning. Afpresning i erhvervslivet. En udspekuleret hacker afpresser erhvervsfolk med masser af penge på kontoen. Der er det specielle ved de her erhvervsfolk, som han afpresser, at de har pacemaker. De bærer pacemaker. Og han finder en metode til at hacke sig ind i den her pacemaker på, og sender dem ligesom nogle signaler om, at hvis ikke de betaler det, han beder dem om, det sender han til dem på sms, hvad de skal betale, så slår han til på deres pacemaker. Og det vil jo i værste tilfælde betyde døden for de her erhvervsfolk. Men hvor har du fået ideen til det med den her pacemaker? For det synes jeg var ret originalt og ret modbydeligt. Man tror, man får noget opereret ind, som skal hjælpe med at starte hjertet, hvis det skal gå galt. Og nu er der så simpelthen en hacker, der kan komme ind i dem. Altså, hvor kommer den idé fra? Jamen, jeg har jo læst om forskellige sikkerhedstjenester i USA, Homeland og hvad det hedder, alle sammen, som har den her idé om, at i teorien kan det godt lade sig gøre at hacke sig ind i en pacemaker. Fordi den jo er forbundet med internettet. Og lige så snart du er online med nogle ting, jamen så kan det i princippet lade sig gøre. Heldigvis er det så vidt vides ikke sket, men man kan ikke afskrive muligheden. Nu er det så meget stenrige erhvervsfolk, det handler om her. Så som helt almindelige pacemaker bærer, der behøves man jo ikke at gå og frygte den slags. Og jeg tror heller ikke, de rige erhvervsfolk behøver sig. Nej, det må vi ikke håbe. Nej. Men kan du ikke fortælle lidt om den her enhed, der så begynder at efterforske det her, og skal prøve at stoppe den her pacemaker-hacker? Jo, helt sikkert. Altså, forgængeren til havvipsen hed Ensom Uld, og der møder vi det her persongalleri. Efterforskere, som er under ledelse af drabschef Victor Bak. Det er Anna Blåfalk og Anders Axelsen og deres kollegaer, vi følger. Og de går så igen her i havvipsen, og også i de kommende bind i serien, som jeg forventer bliver på 6-7 bind. Herligt. I alt, ja. Man følger det her team, og det er jo klart, at man også kommer ind under huden på nogle af personerne. I havvipsen, der er det jo blandt andet Anna Blåfalk, vi følger, og Anders Axelsen, og de forviklinger, de kommer ud for. Og det er så det her persongalleri, som vi kender fra Ensom Uld. Jamen også fordi det jeg er blevet mærke i, det er, at der er jo ikke en decideret hovedperson. Det er jo det her store persongalleri, hvor min favorit så er den her tyske super computermand Dieter Wolf. Ja. Altså jeg vil lige prøve at læse lidt op her, hvor Dieter han... Helt okay, Dieter, men vil du ikke lige tjekke, om der ligger mere i systemet på sygeplejersken? Det kigger jeg nærmere på, svarede Dieter. Vi tales ved. Anders stiger ud i luften. De var altså op mod en superhacker med morderiske tendenser. Det eneste lyspunkt ved den konstatering var, at de havde Dieter Wolf. Han var lyset i mørket i denne sag. Så han er jo en ret vigtig karakter. Altså, han har en central rolle i havvipsen.
Det er også en karakter, som jeg selv elsker. Den her tysker, der har bosat sig i Danmark, og har fået en dansk kæreste, og som også arbejder på politigården i øvrigt i København. I Havvipsen er han jo blevet ansat hos NC3, National Cybercrime Center. Han er jo en central rolle i opklaringen af den her hacker-type, som vi skal have fat i bogen, og gerne have stoppet. Og der bruger han jo både traditionelle og utraditionelle metoder. Så Dieter Wolfhardt er en karismatisk herre. Jamen han er også ham, de andre ringer til, når lukkemødet brænder på. Ja, det er rigtigt. Kan du ikke lige hjælpe os med at hacke ind i det her, eller det her, eller ja, det her, ja, ikke? Ja. Jo, det er jo en moderne form for efterforskning. Det er jo ikke, forstørrelsesglasset længere. Det foregår jo bag skærmen meget af det arbejde, han laver, Dieter Wolfhardt. Men da du så har skrevet Ensom Ulv, og du så ved, at den her, den skal have en efterfølger. Hvordan er processen fra den første idé, til vi så sidder med bogen her i dag? Kan du beskrive lidt om processen? Ja. Tingene skal jo udvikle sig. Persongalleriet skal udvikle sig. Og det arbejder jeg en del med, inden jeg begynder at skrive bind 2, Havvipsen her. Der har jeg sådan en idé om, hvad plottet er selvfølgelig. Og så planlægger jeg sådan gerne cirka 5 kapitler ad gangen. I stedet for at planlægge hele bogen. Jeg ved nogenlunde, hvor jeg skal hen med slutningen, men jeg har fundet ud af, at hvis jeg planlægger 5 kapitler ad gangen, så skriver jeg en hel del skarpere, og typisk også hurtigere, fordi jeg har sådan en grundplan. Men alligevel så oplever jeg nogle gange, at tingene stikker af. For eksempel så er der jo et pengetransportkup på Hillerød Motorvejen. Det er jo politifolk, vi arbejder med, så der skal jo også ske lidt politiarbejde. Og det var noget, der sådan set kom, mens jeg sad og skrev noget helt andet. Lige pludselig så sker der ting og sager. Ja, det er meget fedt. Lige præcis den scene minder om noget fra en actionfilm. Det der med, hvor der står nogle folk med maskinpistoler og begynder at skyde på hinanden i en motorvej, hvor der kommer biler kørende, ikke? Ja. Det var ret effektivt, ikke? Ja, ja, helt sikkert. Så der tog det lige en drejning der. Ja. Jeg havde sådan en idé om, at jeg bruger meget musik også, når jeg skriver. Jeg hører tit musik, imens jeg skriver specielt action-scener. Og der havde jeg en idé om, at den her scene, den skulle smelte sammen med Take On Me med Aha. Ja, ja. Og det er jo også, det er så den sang, de her banditter, de hører i deres bilradio, ja, da de lægger ind til kuppet. Og den kører så, imens kuppet foregår, og imens de så også selv bliver, nu skal jeg selvfølgelig ikke røve for meget, men der er også nogen efter dem. Ja. Det her med, at når man læser den, der er fart på, der er kort kapitler, der er rigtig mange bolde at holde i luften, men det lykkes der jo at holde styr på det hele. Og det er noget, der imponerer mig mest, fordi der er jo, så er der scener fra Sønderjylland, så er der scener fra København, så er der scener fra Mallorca, så er der de personer. Altså, hvordan har du siddet med sådan et, har du haft sådan en kæmpe mindmap eller et eller andet til at holde styr på det? Ja, altså jeg har en tidslinje, hvor jeg holder styr på de enkelte kapitler. Fordi som du siger, så sker der en del. Jeg elsker, der sker noget i når jeg selv læser krimier også, så vil jeg helst have dem, der er lidt action i også. Så på den måde, så holder jeg styr på det med en tidslinje, og jeg holder styr på personerne i persongalleriet. Altså alle personer, som jeg skriver om i bogen, de kommer med i det her persongalleri. Så jeg har helt styr på, hvor høje er de, hvad er deres øjenfarve, og hvad laver de i fritiden osv. Hvis jeg så siger, at det her det godt kunne være netop en actionfilm eller en thriller, hvad tænker du så om det? Ja, så tænker jeg, at du må gerne ringe til nogle filmselskaber, fordi det det vil da selvfølgelig være dejligt, hvis det skete. Men det er netop, hvad skal man sige, jeg kan godt lide at skrive, og jeg kan også godt lide at læse omkring action. Så derfor så er der en del af det i bogen også, eller i bøgerne. Men nu fortalte du lidt om det der med pacemaker. Og der er også det der med Havvipsen. Altså, hvor meget det der research, hvor meget fylder det? For det er jo det, man har en fornemmelse af, når man læser det her, der faktisk er, selvom det lyder vildt, så har man faktisk en fornemmelse af, at det godt kan lade sig gøre. Ja. Og uden at skal afsløre for meget ved Havvipsen, så skal I glæde jer til at se den rolle, som de spiller, fordi det er ret spektakulært på Mallorca, ikke? Jo, ja. Helt sikkert. Ja. Der sker ting og sager. Ja.
Altså det er jo det der med research, det er jo også en af de ting, jeg elsker at beskæftige mig med, fordi det er jo det, der gør, at det forhåbentlig virker både troværdigt og levende også for læserne af bøgerne. Og for eksempel omkring havhvepsen har jeg jo selvfølgelig researchet en hel del om den. Det var faktisk min søn, der fik ideen til navnet, fordi han havde set en dokumentarfilm om havhvepsen. Og så tænkte jeg, at jeg havde sådan en forholdsvis banal titel, noget med hjerter. Og det kunne jo lige så godt være en Barbara Cartland-roman, så jeg synes faktisk, det var rigtig godt, han kom med det forslag. Og så var jeg selvfølgelig selv inde og se de her dokumentarfilm, der findes, og læse lidt omkring den her havhveps, som jo er en grumme skabning. Det er jo sådan, at den er udstyret med 24 øjne, og faktisk et af øjnene kan kigge op af vandet. Så det er nærmest sådan en lille mini-ubåd. Jamen, de er virkelig, jeg havde aldrig hørt om dem før. Nej, den er virkelig, virkelig, virkelig uhyggelig. Det er nogle spooky nogen. Den opsøger selv sit bytte og lever kystnært, typisk omkring Australien, Thailand. De der varme farvande. Men det, der virker også så godt, Tommy, det er, at den første passage, jeg læste op, da vi startede op, det der med den giftige havhveps, det ligger ligesom i baghovedet, mens man læser det hele. For jeg har en forventning om, at når der har stået noget med den der havhveps, så er det fordi, der kommer noget senere i bogen. Og det gør der også. Og jeg vil jo gerne snakke lidt mere om det, men jeg synes bare, at det næsten vil være synd for læseren. Men det er et ekstremt godt spændingsgreb, det der med at lade den blive introduceret i første scene, og så ligger man bare og venter på, nærmest hvornår bomben springer. Ja, ja. Men kan du ikke også lige kort fortælle lidt om det her terrorspor, der er? Det er rigtigt. Jo, i nummer et, ensom ulv, der møder vi nogle terrorister. Og der er blandt andet en skal vi sige, hovedterrorist, en bagmand, som hedder The Taylor. Han har en, hvad skal man sige, sit eget kapitel i bogen her. Og det er selvfølgelig noget, der lægger op til, at der skal ske nogle ting i et af de kommende bind, måske i nummer tre, hvor han er den store bagmand til et terrorangreb. Men det kan jeg selvfølgelig ikke afsløre noget om nu, fordi det vil være lidt skidt for bind 3 eller 4, eller hvornår han nu dukker op. Men der er også flere cliffhanger, og der er også noget med en, der flygter og alt muligt. Der er jo ret mange ting på spil, ja, som gør, når man har lagt dem fra sig, så tænker man, hvornår kommer den næste, og hvornår kommer den næste? Jamen, vi snakker 2020, men nærmere kan jeg nok ikke komme det, fordi det er lidt svært at sige, hvordan går skriveprocessen, hvor meget research skal der til. Så på den måde så er det svært at sige, om vi taler forår eller efterår 2020, men 2020. Men du tænker, du, når du siger, at du har 6-7 bind, altså hvor meget af handlingen er så planlagt nu? Jeg har faktisk idéerne til de 5 første bind. Så på den måde er der i hvert fald nogle ting på plads. Jeg ved, at en af bøgerne skal foregå enten helt eller delvis på Færøerne. Jeg har nogle familieaner til Færøerne. Min far kom fra Færøerne. Så jeg vil gerne have det draget ind i handlingen i et af de kommende bind. Det bliver ikke nummer 3, men vi kommer tættere på. Hvad er din, hvis vi nu taler om film og musik, men hvad er din egen sådan, litterære inspirationskilder? Det er jo meget, altså jeg har læst rigtig meget i hele mit liv faktisk. Alt fra klassikere til først og fremmest spændingsromaner og krimier. De sidste år der har det stort set kun drejet sig om krimier og biografier. Men det er sådan noget som Jo Nesbø for eksempel, som jeg rigtig godt kan lide. Og selvfølgelig også nogle af de gode danske krimiforfattere. Men specielt Jo Nesbø, synes jeg, har et fantastisk univers i hans Harry Hole-bøger. Ja. Så på den måde er der selvfølgelig nogle ting, som gør, at jeg har en eller anden form for DNA, krimi-DNA i mig. Hvad har det været det mest udfordrende ved at skrive bogen? Det har nok været de her facts omkring for eksempel pacemaker. Der vil jeg jo gerne have, at jeg ved 100%, hvad jeg taler om, fordi at der er jo masser af folk, som har en pacemaker indopereret. Og så har jeg så lavet noget research, blandt andet har jeg talt med en hjertespecialist omkring de her tekniske ting med en pacemaker. Og jeg har selvfølgelig læst en del litteratur om det, også fra de amerikanske sikkerhedstjenester, hvad de skriver omkring.
det her med, om kan man virkelig hacke en pacemaker osv. Så der har været en del det research. Kan man, men det skræmmende, det kan man jo sikkert godt. Og havvepsen findes jo også. Havvepsen findes. Så det er jo virkelig, virkelig grusomme ting og sager, som de her kriminale efterforskere, de bliver kastet ind i. Jeg vil anbefale alle her at læse bogen. Og det sjove ved det, det er jo faktisk, at jeg er bibliotekar. Og normalt så siger jeg altid, man skal aldrig læse, man skal altid læse Benetti en serie først. Men jeg har faktisk ikke læst Ensom Ulv. Men nu har jeg reserveret den hjemme på Randers Bibliotek, for der har vi en del eksemplarer af den, ved jeg. Men den her kan faktisk sagtens læse selvstændigt. Det, I ved godt altid, der står på en krimi, at det er en selvstændig efterfølger. Men tit og ofte så er det jo noget værd at sludre, fordi at man bare gerne vil sælge bogen som en del i en serie. Men den her kan I sagtens læse selvstændigt. Jeg vil selvfølgelig også anbefale, at I læser den første. Men tak for en rigtig god læseoplevelse, Tommy. Jeg glæder mig til næste bind i serien. Tak skal du have. Ja, så bliver der lige et kort sceneskifte. Men Tommy, signerer du bøger over i bog og idé her om lidt? Det gør I, så kan I komme derover. Det er godt.